I Legoland søger vi 600 medarbejdere til sæson 2019. Kom med, så viser jeg, hvilke stillinger du kan søge. Som p-vagt er du den første, vores gæster møder. Det er derfor vigtigt, at du gør et godt indtryk, og sikkert og effektivt guider bilerne på plads, og selvfølgelig med et smil på læben. Og når bilerne er på plads, er du med til at holde parken pæn og ren. Men det er du ikke alene om her i Legoland, for det gør vi alle sammen, selv direktøren. Hej og velkommen til Legoland. Her i Billetsalg og Information køber gæsterne deres billetter, og vi hjælper dem også med deres spørgsmål, så de får en god dag i Legoland. Her begynder Legoland-oplevelsen for alvor. Som billetkontrollør byder du gæsterne hjertelig velkommen i Legoland og sørger for, at de får en god start på dagen. I butikkerne fortsætter Legoland-magien, og derfor laver vi masser af tossestreger og fægteleje med børnene. Øj, du er god til det! Nej! I alt har vi 11 butikker med hele 150 medarbejdere. Vores fantastiske gæster skal selvfølgelig også have noget at spise og drikke, når de besøger Legoland. Derfor er vi 650 medarbejdere, som blandt andet kan sørge for, at gæsterne kan få en lækker is, en saftig burger eller en lækker middag på en af vores restauranter. Uanset hvor i mad og drikke du kommer til at arbejde, vil du få grundig oplæring og et hygiejnebevis, så vi sikrer, at alt er i orden. Aktiviteterne er den afdeling i Legoland, som styrer alle forlystelserne, og det er her, vi sørger for, at alle vores gæster kommer godt afsted på deres ture. Sikkerhed er vores topprioritet her i Legoland, og derfor er det meget vigtigt, at vi sikrer os, at børnene er høje nok til at prøve, og at gæsterne sidder, som de skal, før vi sender dem afsted. Hej! Jeg skal lige måle dig her. Det er super. Værsgo og godt. Udover at sende vores gæster godt afsted, så får vi også lov til at have det sjovt med børnene og give dem nogle rigtig gode oplevelser. Det er faktisk noget, vi bliver uddannet til, og i Legoland kalder vi det wow. Nu er vi havnet i trafikskolen, og det er her, vi lærer børnene om trafikreglerne. Og det foregår på mange forskellige sprog. Derfor skal du faktisk kunne hele 3 sprog for at arbejde i trafikskolen, og så gør det ikke noget, at du kender lidt til trafikreglerne. Der er rigtig mange, som kan huske deres første kørekort her fra trafikskolen i Legoland. Som medarbejder gør du en kæmpe forskel og er med til at give børnene oplevelser og minder for livet. Og hvis du altid har drømt om at blive en ægte prinsesse, så er det faktisk også muligt i Legoland. Må jeg få en krammer? Ja, sådan. Som prinsesse eller en af de andre characters, så får du mulighed for at give børnene en fantastisk oplevelse, og en oplevelse, de husker resten af livet. Hej Kai! Velkommen til Hotel Legoland. Vores hoteller er ikke ligesom alle andre. Her træder børnene ind i Lego-æskerne, eller i hvert fald i Lego-tematiserede værelser. Her i receptionen begynder og slutter oplevelserne for vores overnattende gæster. Det er derfor vigtigt, at du som receptionist er imødekommende, kan holde hovedet koldt, har flair for IT og selvfølgelig er smilende. Vi har rigtig mange værelser, og det kræver mange kolleger at sørge for, at værelserne er pæne, rene og klar til gæsterne. Det er et hårdt arbejde, men også et arbejde, vi sætter en ære i. Gæsterne skal komme til et pænt og rent værelse hver gang, og de skal føle sig velkomne. Ligesom gæsterne ude i parken skal de overnattende gæster på hotellet selvfølgelig også have noget at spise og drikke. Her kan de få både morgenmad, frokost og aftensmad. Og nogle gange har vi helt op til 900 gæster til morgenmad. Som tjener på hotellerne har du derfor travlt, men det er fedt, og vi hjælper hinanden med at give gæsterne den bedste start på dagen. Og selvfølgelig har vi som tjenere også fokus på børnene. High five! Så har du lyst til at arbejde med fis og ballade, smil og godt sammenhold, så tøv ikke med at sende din ansøgning afsted. Og der er masser af andre jobs end dem, jeg har vist dig lige i dag. Og husk, du får grundig oplæring i alt, så du behøver ikke kunne lave en perfekt soft ice fra starten. Vi ses! Legoland.